Det smarte ved TI Inspire, det er, at det er et CAS-system, det vil sige, det er et computer-algebra-system, et system, der kan regne med bogstaver. Og det vil vi lige se lidt på her, og hvordan det kan løse ligninger. Jeg tilføjer en note-applikation igen her. Og lad os så prøve at bruge Inspire til at omskrive et udtryk. Jeg indsætter et matematikfelt med Ctrl M eller Command M. Og så går jeg ind her i dokumentværktøjslinjen, i det her ikon med værktøjer, og ned i beregninger. Og så går jeg ind i algebra. Algebra, det er sådan i store træk bogstavregning. Og så finder jeg noget, der hedder udvid her, eller omskriv, eller hvad der nu kan stå. Udvid. Og så skriver jeg det samme udtryk en gang til. Sådan, og så enter. Så læg mærke til her, at der var underforstået gangetegn. Jeg skrev ikke gange. Det kunne Inspire godt forstå, at der mentes et gange imellem de to parenteser. Så man kan altså omforme x plus 1 gange x minus 1 til x i anden minus 1. Lad os lige prøve et andet eksempel. Man kan også bare skrive kommandoen. Og så lad os sige, at det er en brøk, jeg vil have. Så går jeg ind i matematikskabelonerne og skriver x i anden minus 1 divideret med x plus 1. Se, den der brøk, den kan omskrives til x minus 1. Så kommer der sådan en lille advarselstrekant her, og hvis jeg klikker på den, så står der, at domænet af resultatet kan være større end domænet af inputtet. Og hvad betyder det i det her tilfælde? Ja, det betyder, at herover i den her brøk, der kan vi jo ikke putte x lige med minus 1 ind, fordi hvis x er minus 1, så står der minus 1 plus 1, altså 0 i nævneren, og det går jo ikke i en brøk. Hvorimod vi kan godt sætte minus 1 ind her i udtrykket på højre siden, så der er altså nogle flere x-værdier, vi kan bruge her end her. Ja, det var lidt om, hvordan man kan omskrive udtryk. Lad os se på, hvordan man også kan løse en ligning. Her har jeg skrevet en ligning. Det står ikke særlig pænt, for jeg har ikke skrevet den i en formeleditor, eller jeg har ikke skrevet den i et matematikfelt. Men hvis jeg nu markerer ligningen, og så trykker Ctrl-M eller Command-M på en Mac, ja, så bliver udtrykket indsat i et matematikfelt, og med det samme skrevet lidt pænere. Brøken her står lidt pænere. Hvis jeg nu synes, at 8-tallet her, det vil jeg måske gerne have op i tælleren, så kan jeg bare putte det herop foran x. Sådan. Ja. Jeg går lige ind og skjuler outputtet, så jeg kun ser min ligning en gang. Sådan der. Nu vil jeg gerne løse den her ligning, og jeg går ind i et matematikfelt, og så går jeg ind i værktøjskassen, som jo ligger her. Den ligger faktisk også her, det er fuldstændig det samme. Men lad os nu gå ind her, ned i beregninger og i algebra, og den allerførste mulighed, den hedder løs ligning. Solve betyder løs. Og nu skal jeg så skrive ligningen. Jeg kunne selvfølgelig skrive den en gang til, men jeg kunne jo også lige kopiere, så jeg markerer den her, og så trykker Ctrl-C eller Command-C på en Mac. Og så Ctrl-V eller Command-V. Så har jeg sat min ligning ind i Solve-kommandoen, men det er ikke nok at skrive ligningen. Man skal også fortælle Inspire, hvad den ubekendte hedder. Så jeg klikker lige på komma, altså helt almindeligt komma, og så skal jeg fortælle, at den ubekendte hedder x. Så nu skal jeg løse ligningen her med hensyn til x, det er det, vi kalder det. Enter. Og så fik jeg løsningen x lige med 9/2. Hvis jeg gerne ville have skrevet løsningen som en decimalbryg, så kan jeg
ligesom altid stille mig ind her i matematikfeltet og så trykke Ctrl Enter eller Command Enter. Så får jeg det som en decimal, som et decimaltal. Lad os se på nogle flere ligninger. Løse ligningen x i anden minus 1 lige med 0. Jeg putter den lige ind i et matematikfelt med Ctrl M eller Command M. Og så skal jeg løse den. Jeg behøver ikke gå hele den her vej for at finde kommandoen løs ligning. Jeg kan også bare skrive solve hernede. Så hvis man kan huske, hvad kommandoerne hedder, så kan man bare skrive dem. Og så skal jeg så indsætte min ligning med Ctrl C eller Command C for lige at kopiere, og så Ctrl V eller Command V for at sætte ind. Og så er det, jeg skal huske at fortælle, hvad den ubekendte hedder. Den hedder X. Sådan. Så her har vi faktisk et eksempel, hvor der er to løsninger til ligningen, nemlig x lige med minus 1 og x lige med 1. Jeg kan lige komme med et eksempel, hvor der ikke er nogen løsninger. Så ser det sådan her ud. Den her ligning har faktisk ikke nogen løsning. Og det betyder, at man får et svar på solve-kommandoen, som er false. Og det betyder bare, at der ikke er nogen løsning til den ligning. Ja, lad os tage en mere. Jeg har ligning 200 gange 1,07 i, lad os bare sige, at nu bliver den opløftet i t, bare for at vise, at den ubekendte behøver ikke hedde x. Lige med 500. Og nu skal jeg jo så fortælle, at den ubekendte størrelse hedder t, og så enter. Og så har vi løsningen her. Ja, det var nogle simple ligninger. Lad os prøve at tage et eksempel, hvor der er noget mere tekst på. Jeg går lige her ind og indsætter en ny opgave. Ja, jeg har et eksempel her med en familie, som låner 50.000 kroner. Der er en fast månedlig rente på 0,5% og en fast månedlig ydelse på 1.521,09 kroner. Spørgsmålet er så, hvornår lånet er betalt ud. I den her opgave, der skal vi bruge annuitetsregning og formlen for annuitetslån. Den ser sådan her ud. Lidt kompliceret formel. Og her, der har vi så, at lånebeløbet, det er det, der hedder, det er det, vi betegner med G, det var altså de 50.000 kroner. Den månedlige rente, den var på 0,5%. Det hedder også 0,005. Og den faste ydelse, den månedlige ydelse, den var på 1.521,09 kroner. Så vi kender altså alle de indgående størrelser her, undtagen N, som er antallet af terminer, altså antallet af måneder, indtil lånet er betalt tilbage. Så vi skal jo sådan set løse ligningen. Hvor vi bruger den her formel, den kan jeg jo lige tage igen. Og indsætter de størrelser, vi kender. Altså 50.000. Det var hovedstolen, den faste ydelse. Det var den her. Husk decimal punktum i stedet for komma. Renten per måned, den var 0,005. Og den har vi også hernede. 0,005. Sådan. Så nu har vi faktisk en ligning, hvor der kun er en ubekendt, og det er N. Det er den, vi gerne vil finde. Så jeg sætter et matematikfelt ind og skriver solve for at løse ligningen. Så skal jeg lige have min ligning. Den kan jeg bare kopiere her.
Ctrl-C eller Command-C. Og så Ctrl-V eller Command-V, så har jeg sat den ind. Så skal jeg bare lige fortælle, hvad den ubekendte hedder. Komma N, det er den ubekendte. Og så Enter. Så får jeg, at N er 36,0000 og så videre. Så vi kan altså konkludere, at lånet er betalt tilbage efter 36 måneder. Ja, så det var et eksempel på at løse en ligning i en tekstopgave. Lad os se på nogle få andre ting også. Jeg indsætter en ny opgave. Så nu er jeg på opgave 3. Og indsætter en noteapplikation. Og så vil jeg lige vise, at man faktisk kan løse et system af ligninger. Så her har jeg to ligninger med to ubekendte. Der er både et x og et y. Og jeg skal altså finde nogle tal på x og y's plads, sådan at begge ligningerne er opfyldt. Det kalder man et ligningssystem med to ligninger og to ubekendte. Og det kan man også godt få Inspire til at løse. Jeg sætter et matematikfelt ind. Og så går jeg ind her i værktøjskassen, beregninger, algebra, og så skal jeg lige finde den, der hedder løs et system af ligninger. Der er to mulige. Jeg vælger den øverste. Så skal jeg lige fortælle, hvor mange ligninger er der. Ja, der var jo to, så det passer med det, der står. Og hvad hedder mine variable, hvad hedder mine ubekendte, de hedder x og y. Ja, det er præcis det, der står her. Så jeg kan trykke OK, og så kan jeg bare udfylde skabelonen her, hvor jeg skriver de to ligninger. Jeg kan kopiere. Sådan der. Ctrl eller Command C. Og Ctrl V eller Command V. Og så tager vi lige den næste ligning også. På samme måde. Så har vi indsat og trykker Enter. Okay, der er noget med syntaksen. Jeg tror, det var et forkert minus, jeg havde brugt. Sådan. Ja, så der er altså den her løsning, at x er lige med 1 og y er lige med 5. Det passer i begge ligninger. Så det var lidt om, hvordan man kan løse to ligninger med to ubekendte. Og til sidst vil jeg vise, hvordan man også kan få Inspire til at omskrive bogstavudtryk. Lad os sige, at vi har en formel. Ja, lad os sige, at vi skal isolere D i den her formel. Der er jo både et Z og et T, og altså også et D. Og vi vil gerne omskrive formlen, så D er isoleret. Det kan man selvfølgelig godt gøre ved håndkraft, men man kan også få Inspire til at hjælpe sig. Jeg indsætter et matematikfelt, og så går jeg igen ind i værktøjskassen her med beregninger, algebra, og det er faktisk løs ligning, vi skal bruge, fordi man kan godt bruge løs ligning, når man vil have en størrelse isoleret. Jeg skriver min ligning ind. Kopierer den her. Og så fortæller jeg bare, hvad er det for en variabel, der skal isoleres. Ja, det er jo D. Så jeg løser sådan set bare den her ligning med hensyn til D. Sådan kan man læse det lidt. Sådan der. Så er ligningen her blevet omskrevet, og D er isoleret.